Nå, kan I gætte, hvor vi er henne? Gem mig lige herovre. Ja, vi er jo stadigvæk på weekend jo. Ja, weekendtur. Ja. Vi kunne ikke lade være jo. Forlænget. En forlænget weekend, ja. Fordi vi har også fri mandag jo. Og på tirsdag, der skal der ske noget, som også kommer med i en video. Det bliver så en af de triste videoer. Det gør det. Men det bliver på tirsdag. Det gør det. Ikke om det er en trist video, men det er, det er sådan en meget anderledes video. Meget anderledes video. Det bliver den første af slagsen, vi laver af den slags videoer. Ja. Forhåbentlig også den sidste. Ja. Det gør det. Så sådan er det jo. Nå, men nok om det. Ja, de to tosser, de er kommet herned til et sted i Tyskland. Så lad os lige, inden vi starter, kan I gætte, hvor vi er henne? Så er det nede i kommentarfeltet, det skal skrives. I opdager det jo nok, jo. Det ser jo hyggeligt ud, jo, ikke? Gør det ikke også? Fint. Rigtig fint. Vi er på en lille ekstraudflugt, så og husk, tryk på abonner-knappen, like-knappen. Kig på vores playlister dernede. Ja. Og Instagram også, så alle oplysninger, de er i bunden af beskrivelsen. Det er ret vigtigt, det er det, fordi vi er begyndt at være lidt mere aktive på Instagram. Det har vi fået at vide, at vi skal være. Så det er vi begyndt at være. Når alt det er sat til side, så er vi kommet herned. Nu har vi jo været på bådshow oppe ved Timendorf og hygget og alt muligt og sådan noget. Så på vej hjem, der tog vi lige en beslutning, at vi kører et andet sted hen, i stedet for at køre hjem. Så vi kom herned, jo. Det er vi. Så er det spændende, om I kan gætte det, hvor vi er henne. Ser det ikke hyggeligt ud? Vi skal rundt og kigge lidt. Det skal I. Og måske kan det være, at det ender med en overnatning hernede. Det kan man aldrig vide. Det er jo et sted, vi elsker at være, jo. Ja, I har nok gættet det. Så er der en ledetråd mere. Hva? Ja. Ej, det er ikke så svært, tænker jeg ikke. Åh, det er så fint. Det er det altså. Så er der næste spor. Hvad siger I til det? Kan vi lige få ned i kommentarsporet, hvad hedder den her kirke her? Er I friske på det? Hva? Lækker vogn derovre. Så kan jeg jo hente og klikke mod på Instagram jo. Jo jo, det kan du godt. Du skal bare ikke fortælle, hvor vi er henne. Hej. Ej, det der skal ske nu, det er jo, at vi fik lige en god idé. Vi skal ind i den blå elevator. Vi fik jo lige en god idé. Og så skal vi lige finde nummer 6 her. Vi skal næsten helt op. Vi skal op med god udsigt og sådan noget. Vi kan ind i Okasia, det må jeg sige. Der kommer nogle videoer ud af det her, det gør der. Men vi har jo ikke fortalt, hvor vi er henne endnu. Det gør vi ikke. Det gør vi simpelthen ikke. Jamen det var sådan en pludselig indskydelse, vi fik på vej hjem og sådan noget, så tænkte vi, gad ikke at køre hjem, det gjorde vi ikke, fordi vi er jo alligevel fri i morgen jo. Fordi der skal jo ske noget på tirsdag jo, som vi kommer frem til på tirsdag. Det skal der. Så vi fandt lige et sted her i byen, vi er i, og det blev nummer 632. Den var grøn. Lad os se, hvad det er for noget. Kom indenfor. Holy shit! Hvad siger du til det? Så er det godt, du har pakket ekstra meget tøj til ja, turen, ja. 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 Prøv lige at se nogle vinduer. Det er fra gulv til loft. Det er vinduer fra gulv til loft. Det er det. Ja, ja, ja. Jeg er spændt på, om I kan gætte, hvor vi er henne. Det er jeg meget spændt på. Ja, ej, nu har du lige vist et af de store landemarker herude, hvad ja, hedder det? Varetegn. Ja, og der ligger et mere derude også. Ja, det er rigtigt, ja. Men vi løfter ikke sløret. Så det skal I gætte jer frem til. Vi skal have lidt job, skal vi ikke? Og jeg tager hatten af. Og siger tak, fordi I kigger med. Toilettet skal vi jo også lige vise, skal. Jamen, skal vi det? Ja, der er jo rigtigt. Der er badekar. Ja, den unge mand, han spurgte, om vi skulle have med brus eller med badekar. Ja. Se lige en gang. Kan du tænde lyset ud? Er det der? Det er der. Der ligger en på sengen. Det gør den. Ja, man skal sådan kort i, når man skal have lyset. Det skal jo spare på strømmen, jo. Ja, ja. Der er også noget andet, vi skal huske at fortælle. Ja. Hvad er det? Hvad skal vi huske at fortælle? Det er med min, fordi vi bor her. Hvad er det for noget? At man må tænde min minibar. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Det skal vi lige, fordi at det værelse, vi fik, det var et superior værelse. Og fordi at jeg er medlem af Scandic, så koster det ikke ekstra. Det gjorde det ikke. Og så siger den unge mand til mig, minibaren, det er gratis.
Vi må tømme det, der er i minibaren. Ja. Der så der er der en bajer og lidt småting, og så er der noget vand og sådan noget. Ja. Så det er da fint. Ja. Det er det. Det er jo ligesom i gamle dage, hvor det var fyldt med sprut og sådan noget. Nej, jeg er svigt og alt muligt. Ja, det var det gamle dage. Men vi skal lige se badeværelset her. Hov, og der er jeg jo. Hej med jer. Der er badekar. Det bliver da hyggeligt. Ja. Det er sgu da fint, det her. Ja. Det er det da. Og det kostede den nette summe 161 euro for en overnatning med morgenmad for to personer. Det er det. Så det kan jo ikke gå helt galt, jo. Det er et stort værelse, det her. Ja, det er det. Det er som et stort værelse. Det er et hjørneværelse. Ja. Ej, hvor fedt. Det er nok fordi, der er så mange her. Det kan godt være. Jeg er spændt på at se, hvordan det er mig her til aften. Ja. Med lys og sådan noget, ikke? Ja, det er egentlig rigtigt. Fedt. Det er en fed by, vi er i. Nå, vi skal lige pakke lidt ud. Så kommer vi tilbage. Så er vi kommet udenfor igen. Det er vi. Ja, vi er jo landet her i en by, jo. Og vi bor lige deroppe, op på hjørnet, op ved hotelskiltet. Der bor vi op. Ja. Og har vi fået hele hjørnet i sådan en superior lejlighed. Og det var jo ikke dyrere, fordi at jeg var medlem af Scandic Hotelgruppen. Ja. Så vi fik den billigere. det synes jeg var fedt. Og så må vi tømme minibaren. Det tror jeg faktisk, jeg allerede har fået sagt. Men vi skulle lige herover en gang, fordi lige heroverfor, der er sådan en gammel gade her. Og de der mange gamle gader hernede eksisterer jo ikke. Nej, de er faktisk væk, jo, ikke? Ja. Og en lille Porsche. Den var da lidt fed, var? Nå. Nej, fordi de blev bombet i 45, jo, ikke? Eller under krigen, jo, ikke? Så alt er jo stort set væk, jo, ikke? Plus i bysaneringer og sådan noget før krigen. Men ja, vi skal lige ned og kigge hernede, bare for sjov. Prøv at se en gang her, ikke? Vi har lige læst på et skilt herovre, ikke? Her. Nummer 49, som her, og nummer 50. Er fra det 17. århundrede. Ja, 1780. Ja, det er jo vildt, at det her der, at det har fået lov til at stå, fordi den her by, den blev bombet rimelig hæftigt under krigen. Ja, hvor var det? 90% af byen, den var væk. Ja, den stod ikke. Ja. Der var ikke meget, der stod tilbage i den her by her. Ja, og så har vi... Har I gættet, hvor vi er henne? Har I det? Og så har de sådan nogle bygninger her. Så er der lige en strive, ja. Ja, og rådhuset over, ikke? Ja. Der har overlevet, ikke? Flere ledetråde. Det er lidt imponerende, det er det. Og heldigt også, ja. Fordi det er jo en del af historien, det her, jo, ikke? Ja. Det er det. Men spændende. Den her by har meget at vide på. Jeg elsker den her by her. Den er fed. Det er den. Nå, vi skal videre. Smil, lille skat. Du er i beep. Det bliver ikke sagt. Vi skal prøve at se, om vi kan undgå at sige navnet overhovedet. Jeg har våget pelsen en dag med en sodavand. Jeg tror, det bliver en lang video, det her, fordi det bliver en video med det hele. Ja, det for hele turen, ja. Det skal vi prøve. En video med det hele, for hele turen. Vi lige laver her. Det bliver lidt sjovt. Se, hvordan jeg får klippet det sammen. Ja. Men vi fik da et fint sted her. Nede ved vandet her, ved en af kanalerne. Det er så hyggeligt. Det er det. Har du sindssygt pizza? Den kan ikke ligge på tallerkenen. Det kan den ikke. Du kan ikke se tallerkenen herfra. Prøv at se, hvor meget den vejer ud af. Er du klar? Ja, jeg er klar. Åh, pizza. Og jeg fik sådan en calzone her. Ej, hvor den fin. Lidt anderledes. Ja, det er jo ikke... Ja, det er selvfølgelig lidt anderledes, det er det. Det er jo ikke sådan... Sådan er det. Var der forskel på tingene, det er der. Jeg kan ikke huske, hvordan de ser ud i Italien. Det kan jeg ikke huske, hvordan jeg skal. Jeg tror faktisk, det ser også sådan. Det kan godt være. Det synes jeg, jeg kan huske, hvordan det er jo, ja, ja. Ja, og det er jo også mange år siden. Det jo, ikke? Må man sige. Ja. Det er godt nok ordentligt basse, den der. Skal jeg gå i gang? Ja, giv den gas. Den ser god ud. Så kan jeg godt lide, at bunden er så tynd. Ja, den er... Er det ikke sådan på en rigtig italiensk pizza? At den er meget tynd bunden? Ja. For mig sådan en, hvis jeg fik sådan en, så tror jeg lige før, jeg havde rullet den sammen og spist den som en kebab. Eller sådan en... Nej, en durum rulle. Ikke en kebab, en durum rulle. Det kunne jeg godt have fundet på. Man kan i hvert fald godt spise den med fingrene. Ja. Men lige for fjernsynets skyld. Så spiser du med kniv og gaffel. Ja. Det dufter dejligt. Ja. Det ser også god ud. Det gør den. Mm. Kan den køres? Sygt god. Det er tomatsovs. Ja. Virkelig god. Det er da sådan, det skal være. Og så fik du champignoner på. En champignon. Ja.
Ja, fik vi lige reddet servietten. Så er det mig. Jeg skal se med min calzone. Ja, det er sgu også lige før, den heller ikke kan ligge. Ja. En af grundene til, den er flad, det er jo fordi, der er det der, sådan noget skinke i, jo. Ja. Ja, der er jo ikke flået skinke, som der er i Danmark, jo. Nej. Det er da fint, jo. Hvad var der? Skinke og champignon? Nej, skinke ja. Og... Og noget pølse af en eller anden art. Ja. Og der havde også været champignon i, men det vil jeg helst ikke have. Nej, det kan du ikke så godt lide. Nej, det er ikke på den her måde her. Sådan. Det er godt. Det gør den. God muffins er det. Ja. Skal du have en bid mere? Ja, mere. Til kameraet? Ja. Det er jo pizza, at man skal være lidt hurtig om at spise, for når de er for kolde. Ja. Nu sidder vi også udenfor, jo, ikke? Så... Ja. Selvom det er fint vejr, så er vinden jo med til at gøre det, jo, ikke? Ja, det smager godt, ikke også? Mm. Jamen, det var en god beslutning, vi tog her, jo. Lige tog sådan en afstikke fra Timendorf og Strand. Til Bip. Ja. Var du lige ved at sige det, jo? Mm-hmm. Okay. Nej. Jamen, det er jo simpelthen bare gået i gang her. Skal vi lige triste og løbe rundt i byen her bagefter. Kigge og nyde, at vi er her. Ja. Så kommer vi tilbage sådan lidt bare. Helt som vi plejer. Velkommen. Ja. Så er der noget halvvejs i din kæmpe pizza. Ja. Den er godt nok grænte, den der. Ja. Men den er jo ikke særlig tyk, jo. Nej, den er sådan ultra tynd på den, jo, ikke? Og jeg har også ved at være der med min calzone. Mm-hmm. Den ser sjov ud, men den smager godt. Ja. Jeg har vildt meget ost i den. Mm. Og det kan vi godt lide. Ost er godt. Ost er rigtig godt. Ja, det er hyggeligt hernede. Ja. Det er der. Den er rigtig hyggelig. Mm. Ja. Skal vi jo gå lige bagefter. Se om vi kan finde en ispind et eller andet sted. Det er nok muligt. Ja, det tænker jeg. Ja, kan vi sagtens se ude. Jamen, det var pizzastedet, jo. Jamen, det var lidt aftensmad, jo. Prøv at høre den Losteria. Kan man kalde det det? Losteria? Kan man ikke kalde det det? Jo. Ja, Losteria. Det var hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Lige ned til Los Canales. Ja. Det var godt. Det skal vi. Lad os komme afsted. Kanalen. En af dem. Vi faldt lige over en lille mobilkran. Bare sådan for sjov. Så skal vi da lige have den med. En 8-akslet mobilkran. Den er godt nok stor. Wow. Gider den kan løfte. Ja, vi faktisk derinde. Ja, vi boede lige inde bagved. Til julemarkedet. Ja, til julemarkedet, ja. Men vi siger stadig ikke, hvad byen hedder. Nej. Men I må næsten have gættet det efterhånden. Åh, hvor sjovt. Ja, det var old school, det derinde. Ja, de dedikerede burde vide, hvor vi er henne nu. Ja, kom nu med det. Ja. Fin mobilkran. Der kom sgu lige en gangkogle der, der. Hvad fanden er det? Så kommer vi gående her sådan lige... Bup! Stille og roligt. Bang, så falder der lige en gangkogle ned ved siden af os. Det gør der. Altså, nu har vi lige sådan en aftengåtur, så er vi nået frem til et hotel, som vi rigtig godt kunne tænke os at prøve at bo på. Nu når vi skal fejre vores bryllupsdag her, den 27. 6. Det står virkelig højt på listen, det her. Det meget højt. Ja, det gør det altså. Det er også en lille smule pricey. Så, men vi sparer jo, selvom det ikke ser sådan ud med alle de videoer, vi laver her. Men jo, det gør vi. Vi sparer. Vi sparer på nogle andre ting. Det gør vi. Vi spiser kedelig mad i hverdagen. Ja, vi spiser meget kedelig mad i hverdagen. Det er også derfor, det ja, er godt. Jeg får frikadeller og kogte pølser med brød og sådan noget der. Og pasta 4 dage i træk og sådan noget. Hold ikke? Op. Det gør jeg. Jamen, det er sådan, at det er jo. Det er jo vilkårene jo, når vi i weekenderne skal ud og hygge os. Og lave nogle sjove videoer. Men herinde, der kunne vi rigtig godt tænke os at fejre vores bryllupsdag. Ja. I år. Ja. Det kunne være fedt. Men til at starte med,
Så vi går ind og se, om vi kan få en kop kaffe ind. Ja, eller en... Eller hvad vi kan. En tår drik. Bare for sjov, ikke? Bare for sjov. Men sikkert område. 1,4 km ind til byen her. Er der det? Ja, det synes ja, jeg ja. Nu skal du ikke nævne byen. Nej, nej, jeg sagde også byen. Nej, byen, ja. Men sikkert område. Nej, et område der herude. Puha. Det ser altså fint ud. Nå. Det er ikke for fattig røv. Lad os gå indenfor. Nej, det er sgu ikke for fattig røv, det her. Du. Hold da kæft, det er for sjejklassen, det her. Det område herude at bo i. Nå, lad os gå indenfor. Så er der aften, drinks. Vi kom højt op. Ja. Her i Bip. Ja, vi må ikke afsløre, hvor vi er henne. Det ser flot ud, ikke? Ja, vi er da godt nok på opdagelse. Det er vi. Her i denne her Bip-by. Det er vi. Så faldt vi lige over et cirkus, der var nede i byen hernede. Det ser da vildt ud. Ja. Det gør det da. Lidt anderledes end... Ja, end vi kender derhjemme og sådan noget. Ja. Men solen er ved at gå ned jo. Dagen er ved at gå på hel. Så er der jo en dag i morgen jo. Det er der. Morgenmad? Ja, der er morgenmad i morgen. Og i morgen, så, nu skal, i morgen skal vi hjem. Ja, i morgen skal vi hjem. Ja, i morgen skal vi hjem, fordi Serena har en aftale på tirsdag. Så ja, der er ikke så meget at gøre. Jeg skal arbejde i morgen jo. Ja, du skal bare arbejde i morgen. Jeg er fri. Jeg er fri mandag. Det... Så sådan er det jo. Så nu er vi på vej tilbage til hotellet. Det er vi. Det bliver en dejlig ting. Det er skønt. En skøn by, det her. Ja. Vi hygger os. Det gør vi. Og I får lov til at komme med. Det er en rigtig lille smørhul, det her. Ja. Og dem er der altså mange af her i den by her. Ja, det er der faktisk. Ja. Virkelig mange smørhuller. Prøv at se kastanjetræer. Ja, de er smukke. Ja, de er det smukke, når de blomster. Ja. Ja, vi gik forbi et andet kastanjetræ. Det glemte jeg at filme sådan noget. Det var bare kæmpestort. Det var gigastort. Gigastort. Det var helt vildt. Det var det. Nå, vi skal over vejen her. Så må vi hellere lige gemme kameraet væk. En 11 Turbo. GLS 63 AMG. Lækkert. Wow. Fint, skal vi fortælle, hvad haven hedder? Ej, så tror jeg, vi røber det. Vi kan gøre det på dansk. Nå, hvad hedder den så? Planter og blomster. Planter og blomster? Ja. Ja, det hedder haven, ja. Ja. Fint, ikke? Det er det. Og så er der mit yndlingstræ her. Hængepilen, ja. Tror jeg nok, den hedder. Det er meget, meget, meget flot derinde. Rammer meget flot derinde. Der skal vi også ind til sommer. Sådan noget. Ja. Det er et rigtig smukt sted at rende rundt. Så I må komme med til sommer derinde. Ja, til sommer derinde kommer I også med. Ja. I er jo med i næsten alt, hvad vi laver. Det er vi. Så er vi her i krydset. Vi er snart tilbage til hotellet. Ja, vi bor lige her sådan nede af siden her. Det er vi. Så, men ja. Hvor er det værd? Vi ses til morgenmad. Ja, vi gør. Det var ikke så længe. Det er så godt. Det ser da godt ud, hva? Ja. Det gør det. Jamen. Velkommen til morgenmaden. Tak. Her i vores by. Det er en af vores yndlingsbyer. Det har jeg jo næsten opdaget. Men det har kommet lidt af det sædvanlige på tallerken her. Skal vi lige have lidt morgenmad, inden vi skal hjem? Ja. Det skal vi. Det, sådan er det jo bare jo. Ja. Det ser det hyggeligt ud hernede. Det er det. Det har faktisk været ret interessant værelse at vågne op i. Ja, det var det med højt til loftet det. Ja. Det var ret sjovt. At vi har været så højt op, så vi faktisk kun har haft de der tynde gardiner. Ja. Det har været ret. Ja, det er svinende. Det var lidt sjovt. Det har været spændende. Ja. Det er fint værelse faktisk. Det er ganske fint at blive. Det var sådan lige en indskydelse. Skal vi lige have lidt kop kaffe og så lidt morgenmad? Ja. Du får dig lige en ostemad. Ja. Er det en god kaffe? Det synes jeg. Ja, den er faktisk ganske fin. Ja. Juicen smager også godt, ja. Selvom den kommer fra en maskine. Og så smager den fint. Ja. Det gør den. God røg, ikke også? Det var dejligt. Skal vi snart afsted?
ud at køre her i den her fine bys trafik. Og det er der nok af. Ja. Der er meget trafik i den her by her. Så er vi hjemme igen. Det er vi. Det var dejligt jo. Ja. Ja, det var jo sådan, at vi måtte jo lige afbryde lidt dernede jo, fordi at jeg fik jo lige flækket en tand jo i går. Den har givet det problemer, så jeg skal lige en tur forbi tandlægen, det skal jeg. Så det var ret spændende. Det kunne ikke lade sig gøre at få kigget på det i går i Hamborg, uden det ville koste en formue. Midt om natten. Midt om natten, ja. Og nu fik jeg sagt navnet. Ja, det kunne du tage fra, jo. Ja, det kan jeg tage fra, jo. Det kan. Nej, men som sagt, jamen, vi kan komme hjem igen nu. Det var dejligt. Så jamen, det var en lidt anderledes video, end vi plejer. Ja. Det var det. Sådan krøllet lidt sammen. Lad os se, hvordan det går med den. Ja, ikke? Men vi kommer snart tilbage i nogle flere videoer. Det gør vi. Vi har noget planlagt, det har vi da. Ja. Det har vi. Kan I have det godt? Hej så længe, så ses vi. Moin.